Optager den nu? kører den. Gør den nu? Ja. Godt. Hej igen. Hej igen, der er lava. Jeg tror det var enden af tunnelen her. Ja. Og i sidste episode der blev Bo nærmest sprang i luften af en giant dildo. Fucking creeper. Og kæft, jeg er god til at hoppe det fra masser også. Så tiger jeg stille. Og jeg har vist en god byggeskills til at bygge vejen forbi lavaet. Op. Du ved godt, jeg lige er gået forbi jer. Hej. Yep. Shit. Hvad har fundet? Det vil du ikke vide. Jo, sig. Jeg har fundet. Er der noget hernede? Fuck, det er en stor mine. Ja. Der er tunnel hernede. Shit. Alert. Vi har en problem. Mads, har du noget mad på dig? Jeg har meloner. Jeg har virkelig brug for noget mad. Jeg har kun én melon. Hvorfor skal det lave bug? Det var mig, der fandt det så kæft. Vi deler nej, der regnede det. Jamen, vi deler det. Det glemte du. Lol, endnu lavabøl. Drenge, jeg har en lille jeg har en dildo igen. Hvor er du henne? Jeg har nakket ham. Jeg kan se dig. Stå stille. Det var ikke dig, eller hvad? Jeg er her. Okay. Jeg har slået ham ihjel. Let's go. Let's go. Der må være noget. Der vil simpelthen muligvis komme andre med ind i serien en gang imellem. Men det her vil være en af de 2 første episoder. Jeg vil for eksempel komme til at spille Steam-spil en gang imellem. Og hvis jeg har lyst, og mine kammerater vil hjælpe mig med at lave sådan en noget inde på min konto, sådan så jeg for eksempel. Jeg får mineral. Lad mig lige hakke det. Måske får vi mere af det. Ups. Du er så dum i hovedet af det. Du ved godt, du har noget der bag dig. Det er en grøn pæk. Har du penge in your ass? Pas på sprogforbruget. Mads, du skal aldrig gå så tæt. Eller sådan noget der. Du kan ikke se det skide, så ryger jeg i lava. Og det er mig, der har diamanterne på mig. Jamen, halløjse. Hvad sker så, du dør med det? Det er en skyld. Hvorfor er det mit skyld, hvis du selv har gjort? Fordi du står i vejen, så jeg ikke kan se noget. Nå. Men det er dig, der er løg. Bla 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 bla. Ja, det er noget, der bla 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 bla. Ja, det er dig. Jeg har fundet lava. Ja, det er mig. Der er en grøn pæk igen. Hvorfor kan jeg krybe en grøn pæk? Fordi den ligner en. Og jeg har fundet masser. Sig det. Der er silverface stones. Jeg elsker sølvfisk. Ja, den der. Det er den der. Ja, jeg dør. Nej, skynd dig væk. Sæt den i vand. Ja. Godt, du havde husket, at jeg havde vand på mig. Hvis du ikke har vand på dig, så er det din skyld. Nej, det er ikke min skyld, hvis det er mig, der hopper i lavaet, så det er stille. Der er der en. Der var. Lol. I render rundt om miner, jeg render rundt om miner kul. Hold da kæft, jeg har fundet en lavepøl. Hej creeper. Emerald igen. Nu hakker du det ikke den her gang, kan jeg godt sige. Jeg skal så gøre det igen. Smadrer dig. Prøv at gå væk. Og se hvor meget der kommer ud. Pik. Mere lava, der bukker. Ja, det er så. Hej skeleton. Hej. Hvorfor fik ikke dobbelt guld? Er du nede i lavaet? Men det er jo bare hyggeligt. Hvor meget guld er der det hele deroppe?
Guys, I have to the pig. Lol, den pig den fik udløsning og slog sig selv ihjel. Prøv at stå stille, hvor du er. Drenge, siger skynd dig at komme. Jeg har fundet diamond. Hvorfor tror du, at jeg er lige ved at komme hen til dig? Stå nu stille. Jeg skal ikke finde dig. 2 diamonds. Fucking 2 diamonds. Nu har vi 17. Men, jo, det glemte jeg. Vi skal bare lige mine 19 nogle gange med hænger, så kan det sikkert være 2 ekstra. Ikke mere pickaxe. Aha! Okay, her. Mads? Hvad? Har du en emerald på dig? Ja. Må jeg få den, så jeg kan holde det i stand? Og jeg har ikke meget mad tilbage. Vi har 6 emeralder nu. Jeg har kun en halv hunger. Jeg har kun en halv bar tilbage. Og lort, jeg kan ikke se for Bo's store hoved. Lol. Jeg finder meget jern lige nu. Og jeg finder meget guld. Jeg finder meget diamond. Nej. Jeg finder meget emeralder. Lol. Hvor heldig den der. Det er mig, der har fundet... Det er mig sidste guld, fik jeg lige op. Jeg har fundet flest emeralder, så 10 stille. Men... inden jeg har optaget... Lol. Det er en gang før direkte tilbage hertil. Det var her, hvor creeperen var. Ja, det er creeperen sprang nu med mig. Følger I efter mig? Okay, jeg kommer. Ikke alert. Shit. Og der mistede vi så Bo. Ja, nu kommer I til at se mig rende tilbage. Hele vejen tilbage. Det finder I først ud af i næste episode. Slut. Mads, du beskytter mig, mens jeg lige prøver at komme ind til Bo. Jeg kan ikke stoppe optagelsen. Jo, det kan du. Den fucker lidt.